Hej og velkommen til Lejeinfo. Mit navn er Jakob Larsen, og jeg er stifter og direktør i Lejeinfo. I den her film vil jeg gerne vise dig, hvordan man nemt og enkelt går ind og opretter en lejeaftale inde i Lejeinfo. Du starter med at logge ind på din profil og kommer ind i dit overblik over dine afhentninger og dine afleveringer. Så trykker du i lejeaftaler og opret. Herefter vælger du det første af de produkter, du gerne vil have på, og i det her tilfælde, der vælger vi blot et fadelsanlæg. Så vælger vi en kunde. Så frem at det er en helt ny kunde, kan du gå ned og skrive alle informationerne her nedenfor. Og her kan du også lige vælge imellem, om det er en virksomhed eller en privatperson. Når du skriver informationerne her på kunden og gemmer lejeaftalen, gemmer systemet automatisk den her kunde inde i dit kundeoversigt. I det her tilfælde vælger vi blot en kunde, vi kender. Der kan vi søge efter kunden her. Og vi kan også blot gå ned og vælge en her. Når vi har valgt kunden, udfylder systemet automatisk det hele. Vi går over og vælger, hvilken lejeperiode det skal være i. Og her kan man enten vælge at starte med at indtaste det op øverst her, eller man kan gå ned i kalenderen og blot markere, hvilken periode man godt kunne tænke sig, at lejeren skal have det i. Så frem at tidspunktet skal ændres, kan man gå herop i toppen og ændre det, som det passer ind. Så skal vi have et afhentningstidspunkt på, det vil sige, hvornår at kunden kommer og afhenter tingene, eller vi skal levere det hos kunden. Det indtastes her, og du kan tilføje en bemærkning over under bemærkningen til lejeaftalen. Den bemærkning, du ser her, kommer ikke med på lejeaftalen, så det er kun til intern brug. Så går vi ned i oversigten og ser, om alt det er med, som vi gerne vil have med på lejeaftalen. Så frem det ikke er, trykker vi på tilføj produkt, og så går vi ind og finder alle de produkter, vi godt kunne tænke os at få med på lejeaftalen. Det kan være noget blå saftevand, det kan være et festtelt, og der kan også søges heroppe. Så vælger vi transport og rengøring på, og tilføjer til lejeaftalen. Nu ligger alle produkterne inde på lejeaftalen. Vi kan vælge at tilføje en linjerabat. Det vil sige, at det er kun den enkelte linje, der får en rabat. Vi kan vælge nederst og give en samlet rabat. Og vi kan også vælge at gå over og ændre i antal. Eksempelvis ved fadelsanlægget, hvis vi havde ændret den til 3, så havde systemet automatisk givet beskeden om, at så mangler vi 2 fadelsanlæg, fordi det ligger der ikke på lager i den pågældende periode. Hvis vi ændrer det tilbage igen, så ændrer systemet automatisk og siger, at nu kan vi godt gennemføre ordren. Det er altid vigtigt at sige, at ordren kan altid gennemføres, også selvom at det står i minus. Det er op til dig som udlejer selv at styre det. Så står der nogle priser, som man også kan ændre i, og så står der nederst her, gem lejekontrakten. Når vi gemmer den nu, så vælger vi her nej. Det betyder, at lejeaftalen stadigvæk ligger som åben, og vi kan gå ind og ændre i den, som det passer os. Det kan være, at kunderne ringer ind og ønsker at tilføje noget til ordren, eller faktisk fjerne noget for ordren, så kan man gøre begge dele. Derudover kan du gå nederst og sende ordren direkte ud til kunden. Når du sender den ud til kunden, så kommer dine handelsbetingelser og vilkår automatisk med, så frem at du har lagt dem ind under din brugerprofil. Derudover er ordren faktisk klar til at blive faktureret, og vi kan trykke på lav faktura, og så bliver fakturen genereret over i økonomisystemet, både med at der bliver oprettet en kunde over i økonomisystemet, og alle informationerne fra Lejeinfo bliver flyttet over i systemet. Nu ligger lejeaftalen faktisk klar. Den ligger over under her, så hvis det er sådan, vi vil finde den frem en anden gang, så ligger den her nede nederst. Der står også 607 i lejeaftalenummeret, så hvis jeg vælger at gå ind og skrive 607, så kommer den også frem. Sådan. Du kan vælge også at printe lejekontrakten, så frem at du ønsker det. Og hvis det er sådan, du ændrer op i det her, jamen, så skal du blot huske at trykke på gem lejekontrakt. Det var det. Det tog ikke mange sekunder, og når du først har prøvet det et par gange, så tager det dig en 20-30 sekunder, så har du lavet din lejekontrakt. Så systemet det sparer dig masser af tid. Kan du have en rigtig god dag. Vi snakkes ved. Hej.